Det Konservative, de går ind for at tænke modigt i forhold til folkeskolepolitikken. Vi skal til at kigge på, hvad der er behov for, ikke hvad der er billigst, eller hvad der ser pænest ud i budgettet. Vi er nødt til at kaste det op og sige, hvad er det, der er brug for? Snak med forældre, snak med lærerne, snak med skolelederne, og finde ud af, hvad de har brug for. Og så bygge det op igen nedefra, så vi får lagt et budget, der passer til behovet, og ikke til bundlinjen. Derudover så er vi også nødt til at kigge på det arbejdsmiljø, der er for både børn og lærere ude i folkeskolen. Den tone, der er blandt børn, over for de voksne, over for hinanden. Når man ser på status eller undersøgelsen, der er lavet for Danmarks Lærerforening, hvor mange lærere, der oplever voldelige episoder ugentligt og dagligt på skolerne, så kan vi ikke være det bekendt. Og der er vi nødt til at sætte nogle rammer som politikere til, at der bliver gjort noget ved det. Opdragelsen, det er imod ikke forældrenes opgave. Uddannelsen, det er skolens. Og vi er nødt til at arbejde sammen om at danne børnene. Det er det, vi vil i det Konservative. Derudover så går vi også ind for det her kortere skoledag. Det synes vi er rigtig dejligt, at der er kommet til de unge mennesker. Men det nytter ikke noget, når vi har et busselskab, som vi ikke kan få ind til at køre, til at børnene kan få tidligere fri. Det synes jeg simpelthen er hovedløst, at vi ikke kan få lavet en ordning, så de rent faktisk ikke skal have 40 eller 50 minutters frikvarter, for netop at kunne tage med en bus lidt senere, men i stedet for at komme hjem, så går det lidt af fløjten, og det synes jeg er en anelse til grin, når det kommer til det. Når vi kigger på inklusionsopgaven, så er vi ikke ude i at vi lukke specialskolen. Vi er ude i, og ligesom man er i Thisted, har snakket meget om det, vi er ude mere end at se, hvad kan vi gøre for at klæde de lærere på, der er ude på skolerne. Hvad kan vi gøre for de rammer, vi har ude på skolerne, sådan så man stopper tilslutningen til specialskolerne. Når vi også kigger på gennemsigtigheden. Nu har vi været igennem nogle kommunalbestyrelsesmøder, som vi også har hørt om folkeskolen. Og som skoleleder, så kan jeg godt se igennem nogle af alle de beslutninger, der bliver truffet. Og hvor er det, alle pengene ryger hen. Kortere skoledage har medført besparelser ude på skolerne med en omlægning til busser til andre ting. Jeg skrev på et tidspunkt en artikel om, at det var vigtigt, at nu skulle man være opmærksom på, når røg lærer. Det vi resulterede i, at der cirka 20 færre, da vi startede her i august. Det synes jeg ikke er rimeligt, og det synes jeg, man mangler at gøre gennemsigtigt til dem, der rent faktisk skal vælge dem, der sidder inde i byrådet. Tak. Tak.